Hej. Fuck. Fontask. Døj! Røvhul! Døj! Pauserfaus! Døj! Molotov-cocktail! Ild! Døj! Ild! Ja, brænd i helvede! Ja! That's how we rollin'! Døj! Nej, nu dør jeg vel ikke. Nej. Fucking lortedag. Fuck, det står lidt til at ramme. Jeg troede politiet, det skulle være professionelt til at skyde eller sådan noget. Så tager jeg sgu lige mobilen frem. SMS'er. Fuck, jeg fik nye våben af sms. Nu glemte jeg sgu da få en ny bil. Nej, jeg skal kraftedeme ikke ind til lort nu. Pyha. Ja, så skal vi kraftedeme flyve, hvis jeg skal flyve. Sæt dig på, Christian. Nej, gå væk, biler. I skal ikke dreje der. Nej! Fuck! Ej, det er noget lort. Der er en blå bil, hej. Let's try again. Fuck, den er grim. Lad os lige tjekke den ud. Er der nogen? Det kan vi ikke se. Det bliver noget lort, det her. Ja, nej, flyt dig! Flyt dig! Fuck ja! Hvis de bare kommer ind for en gang til, så skal det kraftedeme få. For hvad? Hvad tror du? Nej! Ambulance! Nej! Oh yeah. That's how I roll. Man kan bare se den der flygtebæl, der falder i baggrunden. Bang! Nu kører jeg kraftedeme deroppe, så får de nogle smæk. Fuck! Kør! Nej, hvorfor går jeg ud af det? Mobil. Vi har så masser lige til mekanikeren. Sådan der. LOL. Så er det kraftedeme flyve. LOL. Ja, det var sgu en dejlig pool. Let's swim around. Yeah. Håber I kunne lide mig at spille GTA. Hvis I vil have mere, så like og kommenter, at I gerne vil have mere.